Jeg oplever et meget levende klassemiljø, hvor der opstår en masse spontane og spændende og gode snakke om studievalg, om muligheder og færdigheder. Og det giver dem en mulighed for at italesætte det, også på en måde, hvor det ikke nødvendigvis handler om dem selv, som kan være sårbart, men at de kan bruge nogle af de her rollemodeller, man ser, og tale gennem dem. Har du sjovt? Ja, yeah, meget. Altså, jeg har lært, at jeg tror, jeg er sådan lidt mere til den kreative side, end jeg havde regnet med. Jeg vil også sige, at med Skills-universet har man virkelig opdaget andre uddannelser og hvor mange muligheder man egentlig har inden for de forskellige fag. Jamen, Skills-universet kan være med til at udfordre elevernes uddannelsesvalg ved, at de får set en masse uddannelser, de ellers ikke selv ville have opsøgt. De får set de her rollemodeller, de får udfordret deres egne holdninger omkring, hvem læser hvad og hvorfor. Du ved, den mindede mig lidt mere om et spil hele hjemmesiden i sin helhed, fordi den var meget mere interaktiv ved, at du kunne trykke på ting mere, end det var, at du sidder og læser og scroller og sådan noget. Det overraskede mig virkelig, at timen var slet ikke kedelig, på grund af, at man kunne altid lave noget inde på den hjemmeside. Jamen, et af de tiltag, vi har lige nu, det er jo Skills-universet, hvor vi arbejder med et ung-til-ung-vejledning, hvor vi har samlet 36 rollemodeller, som hver især fortæller deres unikke historie omkring deres uddannelsesvalg og deres fremtidsdrømme. Og det har vi jo gjort, fordi vi mener, at det her kan være med til at motivere andre unge til at træffe kompetente uddannelsesvalg. For eksempel med programmøren og sådan noget, hvor man lærte lidt om, hvordan det var at arbejde der. Jeg blev lidt overrasket over, hvor meget samarbejde det krævede. Det er et super let materiale at gå til. Altså det er jo til helt pakket og parat i virkeligheden, så der er en rigtig, rigtig fin og tydelig vejledning. Og der har vi ikke ret mange andre redskaber, der er så elevbåret som det her.